Jeg er et sted i mit liv, hvor jeg føler, at jeg har brug for nye input, for at komme videre med min selvudvikling og en ny måde at anskue livet på. Jeg trænger til et lille skub, og da jeg læste om kurset ved New Concept Center, så var jeg slet ikke i tvivl om, at det var det rigtige for mig. Det at være tro mod sig selv og turde følge det, man føler, og ikke lade sine tanker og sit ego overtage styringen af sit liv. Det er rigtig, rigtig svært, men det er det, jeg håber, at kurset det kan give mig. At være i fuld harmoni med sig selv og være glad hver dag, man vågner. En kursusdag, den starter med rigtig dejlig morgenmad. Så lærer vi hinanden at kende, og så går vi i gang. Jesper fra New Concept Center, han gennemgår dagens program, og vi får manualer udleveret med alt det, vi skal lære i løbet af weekenden. Vi arbejder parvis, og vi øver de forskellige teknikker og behandlingsmetoder. Så har vi en meditation lige inden vi holder frokost, og efter frokosten så går vi en tur, bare sådan lige for at få lidt luft, så vi er helt klar til eftermiddagens program. Her der øver vi igen parvis, og så slutter vi også af med en meditation, og så er der spørgsmål til dagens program. På det første modul, der lærer vi alt om de 12 chakras, og hvordan man healer disse. Vi lærer også om healing med intention, basis grounding, muskelteknisk behandling og stressforløsende chakraøvelser. På modul 2, der lærer vi om vores mediansystem, median release og chakra healing. Vi lærer at afbalancere vores fysiske krop og vores energilegemer, altså vores aura. Vi lærer også at kommunikere med og ud fra vores sjæls vibration, så vores intuition den bliver endnu mere styrket. Vi lærer at kommunikere med ikke-jordiske væsener og sjæle fra den ikke-fysiske verden. De teknikker, vi lærer på kurset, og den viden, vi får, det er noget, der tager lidt tid at få helt ind under huden. Men med Jespers hjælp og vores meget udførlige manualer, der bliver det hele meget let forståeligt, og det er noget, man kan bruge i sin hverdag. Jeg føler bestemt, at jeg har flyttet mig på det personlige plan efter de 2 moduler. Mine tanker de er blevet lettere. Jeg føler meget mere glæde og overskud i min hverdag. Jeg synes, jeg er blevet meget bedre til at træffe de rigtige beslutninger. Og de ting, der før føles tunge og uoverskuelige, de er blevet meget nemmere at håndtere. Jeg ser verden og mine medmennesker på en helt ny måde. Ved at se sig selv som en vinder, så bliver man en vinder.